Det er efterårsferien 2022. Vi skal på familietur i dag. Vi skal til Danfoss Universe. Jeg er ikke sponsoreret af Danfoss Universe. Det kunne være meget fedt. Her i indkørslen, der står der herover en gammel Ford S Max. Det gør der, fordi at vores Skoda Enyaq, den er blevet sat til salg nu. Det var jo ikke så forfærdeligt lang tid. Så skulle der gerne komme en Tesla Model Y fra Berlin. Det glæder jeg mig meget til. Og så har jeg så lige lånt den der S Max ind til. Men den bil, vi skal køre i dag, det er altså den der E208. Det skal nok blive spændende. Sådan en E208 som den der, det er jo ikke lige frem sådan et motorvejsmissil. Det er en bil, som faktisk er super sjov. Den kører virkelig, virkelig godt. Det er en lækker lille bil, men den har 45 kWh tilgængelig batteri. Vi har jo tidligere kørt til Danfoss Universe i en video med en Mercedes EQE'er. Og ja, den er jo monster effektiv og dobbelt så stor batteri, og det var sommer og alt muligt. Men den her tur, den er en lille smule spændt på. Men lad os lige prøve at se på, hvordan sådan praktikken ser ud i bilen. Prøv lige at høre ungerne. Er der god plads om? Ja. Okay. Er det okay? Fint nok? Ja. Ja, okay. Jeg kan godt lide. Ja, det kunne jeg faktisk være værre. Så er vi afsted i E208'eren. Og som nævnt, så har vi jo kørt turen før i en EQE'er. Der kom vi derned og hjem og havde tonekødet 24% strøm over os. Det kommer ikke til at ske den her gang. Batteriet, det er halv størrelse i den her bil, og jeg har faktisk sådan en indtryk af, at den ikke er sådan helt vildt lige så effektiv. Der er, så vidt jeg husker, ca. 185 km herfra, hvor vi bor, til Danfoss Universe. Og de 150 km, det er motorvej. Og af den motorvej, der er der højst 10 km, der ikke er 130 km zonen. Og jeg kører det, vi må. Vi har 99% strøm til at starte med, og så kan det godt ske, at vi klatlader lidt på en lynlader på vej ned, og så kan vi lade lidt mere på vejen hjem. Faktisk vil vi have mulighed for at lade, når vi kommer frem, men det er ikke planen, fordi det vil simpelthen være for nemt. Så vil man jo faktisk kunne lade bilen op på 4,5 timer eller sådan noget. Og så i princippet kunne vi bare lade fuldt op dernede og så køre hjem igen. Og det ville være dejligt nemt. Men det ville være for nemt til den her video. Ikke så forfærdeligt langt til Røde Kro, og der er der jo en Ionity, lader, hvor vi kan komme lidt strøm på nu. Det behøver ikke ret meget, for vi skal sådan set bare have nok til at kunne komme til Danfoss Universe, og så tilbage til den Ionity her nu, og så skal vi jo så fylde noget mere på, når vi skal hjem. Vi har stadig 48% state of charge, og det er også fordi, at trafikken har været relativt tung. Specielt når vi er kommet på E45, så har der været temmelig tung trafik, og derfor så har vi slet ikke kørt de 130, som der egentlig er tilladt at køre her. Bilen siger, at den har et gennemsnitligt forbrug på 20,2 kWh per 100 km, og det er faktisk bedre, end jeg havde turet håb på. Så er vi ved Ionity ved Røde Kro. Vi har 45% state of charge lige nu. Som sagt, ikke nok til at nå til Danfoss Universe her tilbage igen. Så vi giver den lige 20% eller sådan noget. Det skal nok blive godt. Det er faktisk lidt spøjst, fordi at i sidste uge, der lavede jeg sådan en mere generel gennemgang af bilen her, hvor jeg også laver en ladetest. Og der lavede den faktisk hurtigere, end vi gør i dag, men nu er vi omkring, se. Nu er vi på 68%, og der er jeg i hvert fald ret sikker på, at bilen sidst den i hvert fald lavede med over 50 kW. Nu lader den med 49 kW, så ja, det går nok. Så er vi på farten igen. Vi har lavet et kvarter, og der gik vi fra 47% til 71%, og det skulle give os strøm nok til at nå her tilbage, når vi så skal hjem.
Så er vi ved at være fremme ved Danfoss Universe. Det her med drejer. En anden ting, vi har bemærket, det er, at bilen den dukker her, når det er meget vådt udenfor, man er fire mennesker i bilen. Klimaanlægget står på den her automatiske indstilling. Der er faktisk sådan tre niveauer af automatisk klimaanlæg, og der står den faktisk til det højeste. Og så er vi altså kommet frem nu med 45%, og det vil sige, at vi ville være kommet frem med noget, der ligner en 18-20%, hvis vi bare var kørt almindeligt. Men så havde vi ikke helt strøm nok til at nå tilbage til laderen. Så jeg tror, vi har gjort det rigtigt. Vi har besluttet os for at blive til aften, fordi der er sådan noget natteshow, hvor de begynder, man kan måske allerede fornemme det lidt, de begynder sådan at belyse det hele, og det skulle være ret fedt. Og det bliver vi selvfølgelig til. Og så er det, man tænker, ej, jeg ville godt have gjort det nemt for mig selv, bare sat bilen til at stå og lade, så vi kommer ud til en fuldopladet bil. Det har været en super dag. Vi har 43% strøm på, og jeg regner med, at vi tager Ionity-laderen igen ved Røde Kro, hvor vi også lader på vej ned. Og der kan vi også få lidt aftensmad, og ja, jeg tænker, hvis vi skal lade et kvarter 20 minutter der, så har vi nok til at komme hjem. Ja, der har været en masse vejarbejde lige omkring Als, så det var lidt noget omkørsel og frem og tilbage. Men vi kørte også frisk til for at få state of charge ned, så vi kan komme til at lade lidt godt. Så vi kom frem med 11%. Jeg tænker, vi skal lige være her i en 20 minutters tid, så har vi strøm nok til at komme hjem. Og så er det ellers bare lige finde frænder eller et eller andet. Så er der lige gået en fransk hotdogs tid, og vi har lavet i 17 minutter, og nu har vi 61%, det vil sige, at vi har lavet 50% på 17 minutter. Det er egentlig rigtig fint. Tak fordi du er kommet så langt i den her video med den her E208. En fabelagtig, underholdende bil, der virker som om den er samlet godt og har en ret høj kvalitetsfornemmelse. Nu er vi jo så på langtur i den her bil med det her mikrolille batteri, 45 kWh. Og hvad synes jeg så om sådan en tur? Ja, lad os starte med praktikken. Jamen, ungerne klagede ikke over pladsen. En af mine drenge, Walter den Store, han lider lidt af køresyge. Og der har også været lidt, ikke på den her tur, men det har der været lidt på nogle af de andre ture, vi har haft. Bilen har jo ikke luftdyser til bagsædet, og det vil normalt være en dealbreaker for mig. Men som sagt, den her langtur, det var ikke noget problem. Noget andet, der var en lille smule irriterende, jeg nævner det også i videoen, det er, at den dukker en lille smule til, hvis du bare kører klimaanlægget i autoindstillingen. Hvis du vælger en manuel indstilling i stedet for, så kan du løse problemet, så det er jo noget, man nok hurtigt ville kunne lære sig selv. Jeg kan bare godt lide, at klimaanlægget det fungerer bedst, når du ikke bemærker, at det er der. Så er der sådan rækkevidden. På den her tur, der kunne vi jo have gjort det, at der ved vores destination, altså Danfoss Universe Science Parken dernede, der har de faktisk rigtig mange destinationsladere, og tusind tak for det. Det er mega fedt som elbilejer. For i princippet kunne vi bare køre hele vejen derned, hakket den i laderen dernede, og så havde den taget under 4 timer, så havde den været ladet helt op igen på den her destinationslader, netop fordi batteriet er så småt. Og så har vi haft 100% at køre hjem på,
Og så var det gået dejligt nemt, men det havde været en flad video. Og derfor så besluttede jeg mig for, at de her destinationsladere, det var ikke en mulighed. Og det er da meget irriterende. Altså i forhold til, at man bare kunne sætte sig i en bil og køre. Det skal man gøre op med sig selv. Hvor tit har man behov for at skulle køre strækninger som de her? Fordi hvis man har det rigtig tit, jamen så er det ikke en E208, du skal vælge. Men hvis dit daglige behov er 99 ud af 100 dage, jamen der ligger du og kører rundt inden for altså, maks 200 km om dagen. Jamen, så er det ikke noget problem. Og for vores vedkommende, jamen, så kører vi ca. 60 km dagligt. Og det er faktisk fordelt på 4 ture af ca. 15 km. Og der har forbruget ligget på omkring 16 kWh per 100 km. Det er en smule højt, men det er ret typisk ved de her korte ture. Bilen skal lige bruge energi på at varme kabinen op osv. Men hvis man omregner forbruget på den her lange tur, og hvis jeg isolerer det i regnestykket, så jeg er faktisk taget fra, vi lavede i Røde Kro på vejen hjem, og så kunne vi køre faktisk ret jævnt 130, der var ikke ret meget trafik på hjemturen, og så indtil vi kørte af motorvejen ved Korskroen, og der har vi haft et forbrug på lige under 23 kWh per 100 km, og rundt regnet, så giver det en rækkevidde med 130 km i timen på 195 km. På en rigtig lang tur, der skal man selvfølgelig huske på, at der vil du typisk nok kun lade til omkring 80% på den her halve times tid, man måske tager om at spise lidt og lige strække ben, og så vil der jo måske kun være, ja, hvad bliver det, 150-60 km, før man skal ind og lade igen. Tak fordi du er kommet så langt i den her video. I næste uge, der skal vi ud og køre Polestar 2. Det glæder jeg mig rigtig meget til, og jeg håber, du vil kigge med. Hvis du ikke allerede abonnerer på kanalen, så er du meget velkommen til at gøre det. Du kan trykke her, hvor jeg står med pistolfinger, og herover der viser YouTube, der er en video, som de er ret sikre på, at du vil finde spændende. Indtil vi to igen kan ses, pas godt på dig selv og hinanden på YouTube, og tal pænt i kommentarsporet. Hej!